Velkommen til denne video, der handler om udviklingen i rentekurven og den amerikanske arbejdsløshed. Og så kigger vi lige lidt på vores renteforventninger, og endelig ser vi lidt på de danske dagpengemodtagere. Men forinden vil jeg lige gøre lidt reklame. Det var jo det, der faldt i mit lod her. Og for den her bog, der hedder Spying on Tomorrow, den er på engelsk. Der er 9 video QR-koder, hvor en bliver opdateret jævnligt, og sådan at man kan se de nye koder. Og bogen er på engelsk, og det kan købes på vores hjemmeside demeter.dk. Men vi skal lige se på udviklingen i den amerikanske centralbanks rentesatser, der hedder Fed Funds, og recessionerne, hvordan udviklingen er i forhold til det. Og her kan vi se, at det har brugt 12 måneders glidende gennemsnit på den Fed Funds kurve. Og det, som er interessant, det er, at hver eneste gang, at den amerikanske centralbank skal begynde at sætte renterne ned, så går det faktisk rigtig stærkt. Og hvis vi går og kigger på situationen i finanskrisen, der går det også rigtig stærkt. Og hver eneste gang har vi faktisk fået et større rentefald. Og nu er vi i den situation, at vi netop har fået et rentefald, og det vil sige, at vi kan forvente, at i 25 og måske også i 26, at der får vi også rentefald, og vi får et markant rentefald i den periode. Årsagen til, at vi tror, at den her udvikling vil finde sted, det er, at den amerikanske business cycle, der har vi set de ledende økonomiske indikatorer falde 30 måneder i træk stort set. Der er en enkelt måned, hvor det er steget, men ellers i faldende, og de vil formentlig også falde en gang, når vi får offentliggjort tallene i den her måned. Og så derfor tror vi på, at det rentefald, det kommer til at gå stærkt. Hvis vi kigger lidt på en af argumentationerne, der er selvfølgelig en række modeller, der signalerer det, men en af dem er også rentekurven og arbejdsløshedsprocenten, og så har jeg lige lagt den røde kurve her, det er recessionsfaserne. Det, som man lige skal være opmærksom på, det er, at rentekurven, det kan selvfølgelig den måde, det er stillet op på, kan være lidt vanskelig. Men vær opmærksom på, at forskellen mellem den 10-årige rente og den 2-årige rente, jeg har brugt her. Og selve forskellen, den ligger her. Den her, det er altså forskellen mellem den 10-årige og den 2-årige rente. Og herover har vi, helt ud til venstre, har vi arbejdsløshedsprocenten, og arbejdsløsheden, det er den grønne kurve her. Og normalt så er det jo sådan, at vi har en bevægelse over 0. Nullinjen, den ligger her. Og det vil sige, at det betyder, at det er en normal rentekurve. Det vil sige, at den korte rente er mindre end den lange rente, og det bør den jo også være, fordi at når man tager en risiko på den 10-årige, så er der selvfølgelig en større risiko, end hvis man tager køber en 2-årig obligation. Så derfor er der en normal rentekurve, det vil være, at den korte rente er lavere end den 10-årige rente. Der er bare det, arbejder bare, at en gang imellem, så er det sådan, at den 10-årige rente er lavere end den 2-årige rente, eller den 2-årige rente er højere end den 10-årige. Det betyder, at når den er under 0, og det er den en gang imellem. Og det interessante er, at hvis vi så kigger på arbejdsløshedskurven her, den grønne, så kan vi se, at hver eneste gang, at rentekurven er negativ, ja, så har vi fået en stigning i arbejdsløsheden, og vi er samtidig så får vi selvfølgelig en indikation på, at vi har en stor over for en recession. Så derfor er det nyttigt at vide, at vi har set en stigning i den amerikanske arbejdsløshed på 3,5 op i 4,2. Og det forventer vi, det vil fortsætte efterhånden, som rentekurven den bevæger sig over 0. Men på et eller andet tidspunkt, så får vi jo en ændring i rentekurven, sådan at det normaliseres. Det vil sige for eksempel her, jamen der begynder den at normalisere sig. Og det gør den, fordi at den amerikanske centralbank begynder at sætte renterne ned. Og når den sætter renterne ned, så følger de 2-årige renter med ned. Og det gør så, at så kommer de under den 10-årige rente.
Og det interessante er også, hvis vi kigger på situationen, hvor vi siger, jamen prøv at se, når rentekurven, den indsnæver os igen. Det er ligesom om det kører rundt karuselsystemet. Det vil sige, at først så får vi en, for eksempel i 90'erne, en negativ rentekurve. Det fører til en recession, som fører til en normalisering, fordi de toårige renter falder på grund af, at centralbanken sætter renterne ned. Og så bliver de ved med, og så får vi en normalisering, og vi kan se, at rentekurven ender i, at forskellen er 2,5 procentpoint. Og det vil sige, at det er faktisk yderpunkterne. Så normalt så får vi, kommer vi derud med renteforskellen, bortset fra den her periode, hvor covid-19 er. Men vi kan i hvert fald sige, at når så begynder at indsnævre sig igen, så kan vi se, at det hænger sammen med beskæftigelsen eller arbejdsløshedsprocenten. Så en indsnævring af rentekurven fører til et fald i beskæftigelsen, undskyld, til et fald i arbejdsløshedsprocenten. Men så begynder økonomien jo at blive lidt stram, og inflationen begynder at stige. Så får du en ny rentesituation, nemlig at de korte renter bevæger sig op og bliver højere end de 10-årige renter, og der begynder markedet så at købe de 10-årige renter, så renten kommer under. Og det vil sige, at hele den her bevægelse er sådan rent cyklisk. Så vi kan forvente, at en situation, hvor arbejdsløshedsprocenten vil begynde at stige yderligere. Hvis vi kigger på den amerikanske business cycle, som er lagging indicators, er jo en del af det. Vi har leading coincident og lagging indicators. Og lagging indicators har jeg også vist i bogen korrelerer med den amerikanske centralbanks rentesatser. Og det er sådan, har jeg gjort cyklisk med de der faser, der nu er 1, 2, 3 og 4. Og her har vi lagging indicators, den cykliske udvikling, det er baseret på årsdata. Og her har vi den amerikanske centralbanks rentesatser cyklisk. Nogle gange er vi over ligevægt, og nogle gange er vi under ligevægt. Det der sker, det er, at når lagging indicators begynder at stige, og vi kommer op i fase 1, jamen så får vi den situation, og så går Fed Funds satserne med, og det vil sige, at vi også får en rentestigning. Men det der rentestigning, det fører til en invers rentestruktur, og så får vi et forecast på en konjunkturnedgang, og så får vi lagging indicators til at falde, men så falder renterne også, og i fase 3, der falder renterne mest. Nu har vi den situation, at lagging indicators er gået ind i fase 3, det vil sige, at vi kan forvente yderligere svækkelse i den kommende tid i lagging indicators, men vi kan også se, at Fed Funds satserne er vendt rundt, og det vil sige, at vi kan forvente, at de går i fase 3, det vil sige, at det er der renterne falder mest. Så vi har et forecast på, at vi står over for et rentefald, og det vil formentlig finde sted i både 25 og 26. Det er jo lidt om renteforventningerne. Hvis vi så kigger på beskæftigelsen i Danmark, så har vi noget, vi kalder dagpengemodtagere. Og problemet med det er jo, at dagpengemodtagerne, de har det også cyklisk. Det vil sige, i princippet er det det samme som rentekurven. Så det vil sige, at vi har en cyklisk bund her i finanskrisen. Den falder sammen med den cykliske bund her i den nuværende situation. Og så får vi en stigning i fase 4 og fase 1, og her går det sådan lidt rigtig stærkt med stigning i dagpengene. Men her kan vi se, at dagpengemodtagerne de er steget med fra 50.000 op i 70.000. Og det vil sige, at der er sket en stigning. Vi er kommet i fase 1, og det betyder, at vi kan forvente yderligere stigninger i den faktiske dagpengemodtager. Samtidig er situationen jo den, at beskæftigelsen stiger jo også, men hastigheden stiger ikke i samme takt, som det gjorde tidligere. Og vi havde i begyndelsen en stigningstakt i beskæftigelsen på 6%, men nu er den nede på 1%. Og det, hvis den så bliver negativ, det var den her i finanskrisen, ja, så betyder det, at vi har faktisk en negativ på omkring 4%. Men det betyder reelt set, at beskæftigelsen vil falde. Og det her, det udtrykker jo egentlig, at når vi, hvis den her den fortsætter med at stige, jamen så vil vi sandsynligvis også få et fald i beskæftigelsen. Og det vil vi formentlig se i både 25 og 26. Så det er sådan, jeg ser på udviklingen, og det betyder selvfølgelig også, at renterne vil ned. Samtidig ser vi også, at tysk økonomi har det svært, og jeg mener egentlig, at de
man bør sætte renterne yderligere ned end en kvart det, der forecastes. Men jeg mener, at hvis man trækker renten, holder renten for højt for længe, så risikerer man, at det går ud over tysk økonomi i alvorlig grad. Det var det, jeg vil sige omkring beskæftigelse og rente. Tak for den her gang.